jeg skal definere vores differentialkoefficient. Og det gør vi ved at tegne en graf her. Nej, ikke den her graf der. Så tegne den her graf her. Yes. Så starter vi med at finde to punkter. Så har vi en her på vores x-værdi, der hedder x0. Har vi en til heroppe. Og den kalder vi for x. Herude så kalder vi den for f af x0. Og her så bliver den f af x. Yes. Så det vi kan starte med, det er at finde vores sekant. Og det er en ret linje, der går mellem de to punkter her. Og sekanten, den vil vi ikke svare på. Den finder vi med hjælp af en lineær formel, som vi også får ved, når jeg skal finde tangenten. Og tangenten, den finder vi ved at rykke x mod x0. Så skal vi se, at jo længere vi rykker det her punkt mod her, jo tættere bliver vores sekant også med den tangent, der bliver tegnet. Så nu prøver vi at tegne en tangent her. Og det er sådan cirka. Yes. Og her har vi tangenten, og på tangenten så kan vi finde to tilfældige punkter, fordi linjen den er lineær. Og så kan vi sige A lige 0 f af x 0 minus f af x. Og det skal vi dele der med x0 minus x. Og vores tangenthældning, det er simpelthen vores differentialkoefficient. Og differentialkoefficienten, det finder vi frem til ved a. Så det er bare med den formel her, så det er definitionen af differentialkoefficienten.